Glocken erslagen 12. Die ware midnatstider, hvor frelser han blev født, til trøst al verden videre, som ellers var forødt. Hvor klokke er slagen 12, med tunge og mund af hjertens grund, befal mig Gud i vold. Vækstervers og danske sange, DR Vokalensemblet og Søren Kink Hansen i sange af Hartmann, Paul Hamburger og Oluf Ring.
Ja, vær velkommen 2024. Du har lyttet til DR Pigekoret, dirigeret af Charlotte Rowan. Du har hørt Vær velkommen Herrens år med melodi af A.P. Berggren, tekst af Grundtvig. Du har hørt nationalsangen, Der er et yndigt land. H.C. Krøyer og tekst af Adam Oehlenschläger. Og så har du hørt en lille del af Gullemunds. Det er kun vigtigt, hvad det er. Han vandt jo også P3 Lytterhittet i november sidste år. Og her til sidst kongesangen Kong Christian stod ved højen mast, melodi af Kuhlau og tekst af Johannes Ewald. P2. Der er tradition for, at vi her på DR P2 fejrer et nyt år ved at spille en særlig ouverture af Carl Nielsen, og det gør vi også i år 2024. Carl Nielsen, der i begyndelsen af 1900-tallet var i Athen i Grækenland og blev optaget af solen som udtryk for livskraft og vitalitet. Og det kommer til udtryk i den ouverture, vi skal høre, Helios-ouverturen. Et værk, der er opkaldt efter den græske titangud, som trak solen over himlen i sin stridsvogn.